Hvis vi nu ser på den der situation i skoven, hvor ja, at som sagt, det var helt bevidst, jeg igen brugte den sætning med hænder og mund. Altså, for ligesom at antyde, at det er ligesom det, Poul har lært, kan man sige. Nå, men bortset fra det, ja, så hører man også, at hun kommer stille. Det er vel også en væsentlig oplysning, at hun siger hverken som en gris eller et næsehorn. Det er Poul sikkert glad for, hvor man går ud fra. Ja, han jo altså ikke kan lide piger, der laver lyde, har vi fundet ud af. Men hvad sker der så? Jo, så giver Ida ham altså det der handjob. Og han spørger manden nok. Og hun siger, ja, det er det da, og synes du ikke? Og kigger så på ham med kærlig bekymring. Og så kan hun godt se på ham, nej, det synes han ikke. Det synes du ikke, siger hun så. Og han siger, nej, men jeg er glad, hvis du synes det. Og det er formodentlig et helt ærligt svar, og helt oprigtigt, men skulle han have været 100% oprigtigt, så skulle han jo nok have tilføjet, nej, men jeg er glad, hvis du synes det, selvom jeg aldrig kommer til at forstå, at du synes det, og der altid vil være en del af mig, der tvivler på, om du nu også virkelig synes det. Det ville nok have været det 100% rigtige svar, men det betyder ikke, at det ikke er sandt, at han er glad, hvis hun synes det, fordi det tror jeg faktisk, han er. Og så lidt senere, så er det altså ved at gå helt over gevind, og han begynder at lægge pres på hende, for hun skal prøve at tænke tilbage og huske de andre. Og der har Ida jo nok helt oprigtigt anstrengt, så vi har fået at vide, at det er ikke noget, hun går særlig meget op i. Og så i øvrigt har hun altså ikke nogen specielt god hukommelse i det hele taget. Heller ikke måske omkring detaljer, som interesserer hende mere end det. Så det er jo nok svært for hende. Så vi kan jo ikke 100% regne med, at hendes oplysninger er pålidelige, men vi kan regne med, at det hun med stor anstrengelse får tænkt sig frem til, og de erindringsbilleder, hun får kaldt frem, de er oprigtigt mente, at sådan mener hun virkelig, at sådan er det. Det kan være, at hun tager fejl, og det er erindringsforskydninger osv., men altså, hun tror selv på dem, så i den forstand er det fuldstændig ærligt og oprigtigt. Okay, hvad kan man så sige i forhold til det? Ja, altså okay. Eftersom Poul nu befinder sig i den bedre ende, så er der jo nok en relativt stor mængde, hun kan sortere fra og sige okay. De er i hvert fald mindre. Okay, så er de ligesom sorteret fra. Og så er der så lige den der ene eller to, som var meget voldsom. Og det gik må så også sorteres fra at modsatte årsag. Og så ender hun altså med de der to, hvor Poul lige kan kigge det ind imellem. Som sagt, om det er helt rigtigt husket, det ved vi ikke. Men det er rigtigt ment fra Idas side, kan vi godt regne med. Og der med vores kendskab til Poul og hans tilfælde, så kan vi jo godt se, at okay, for ham fremtræder det jo som en genspejling af Arne og Biver. Og endnu en gang sker der jo altså ligesom det, at hans interesse samler sig om Biver frem for Arne, hvis man kan sige det på den måde. Og det forstår vi jo godt, fordi at der har vi jo, vi har jo så langt vi overhovedet formået gennemanalyseret hele det spørgsmål om at blive truet nedefra. At det er presset kommer, presset kommer dagen vej, og det er derfor også det, der kan skabe spænding. Som vi sagde, man kan ikke blive truet ovenfra. Eller det kan man jo godt, men så er det i en anden betydning og i andre sammenhæng. I lige præcis den betydningssammenhæng kan man ikke. Man kunne sagtens nævne alle mulige andre eksempler. Altså en arbejdsgiver kan true sin ansatte med at blive fyret osv. osv. Men
i det her specifikke betydningssammenhæng kan man principielt ikke blive truet ovenfra, men kun nedenfra. Og det vil sige, at det er der, presset kommer fra, så det er derfra, spændingerne opstår. Det er en af de ting, vi har talt om. Vi skal ikke sidde og gentage hele den omfattende analyse, men vi kan godt lige repetere nogle hovedpunkter. Et andet hovedpunkt er modstridende tendenser eller modstridende ønsker, at man vil flere ting på en gang. Fordi at på den ene side står ønsket om at triumfere og brillere, og på den anden side har vi jo flere gange hos Poul mødt det her ønske om at faktisk få lov at være ganske almindelig. Så der faktisk er også et ønske om at faktisk blive slået og overgået. Og så er der to modstridende ønsker støder sammen, jamen altså, så opstår der også spænding der. Så det er så en anden grund. Der er måske også noget andet i det, at til trods for Idas fuldstændig mangel på interesse for størrelser, så kan Poul måske alligevel føle en snært af en eller anden ængstelse. Og det at komme ud i nogle ambivalenser og nogle lidt paradoxale tilstande. Fordi sådan lidt ligesom jeg har jo flere gange brugt den sammenligning mellem mænds penis og kvinders skønhed, ikke? Og hvis en kvinde, der har det der med, at de vil ikke tages bare for udseende, men de vil gerne have, mænd synes, de er smukke, og sådan den tilsvarende selvmodsigelse. Han vil gerne have, at hun synes, den er stor, men som en eller anden, hvad skal man sige, sikkerhed for hendes kærlighed, så at tænke, jamen hvad nu, hvis den ikke var? Og ville hun være lige så glad for mig, hvis den faktisk var ret lille? Ikke? Altså, og der kan han komme ud i den der, i en selvmodsigelse der. Og så er der jo altså også det er jo, vi har jo kunnet konstatere hen ad vejen, det er en eller anden form for kontrolmekanisme, han bruger. Altså, at det er ligesom, at man altså den kontrol, man kan skabe i en eller anden situation, hvor der er risiko for, at man kan miste kontrollen, den kontrol, man kan skabe ved ligesom at fastholde sin opmærksomhed og sin fokus på én ting. Og det er jo et eller andet sted også det, han gør. Det bliver jo det bliver en kontrolbevarende instans. Det har vi jo kunne se og konstatere hen over det her. Det er det selvfølgelig også med Ida. Netop med Ida, hvor at der er en så stor risiko for tab af kontrol, simpelthen fordi at hun kommer jo til at betyde mere og mere for ham. Eller sådan oplever han det i hvert fald. Ud fra nogle af de her psykologiske teorier, vi kan være omkring, så kan vi jo altså godt begynde at diskutere, om det egentlig er det, der er tale om. Men altså, som Poul oplever det, så er det jo sådan. Så er det noget, der truer med at tage magten fra ham, at han er ved at blive alt for glad for hende. Og så i øvrigt omkring det psykologisk plausible, altså i hvert fald den der situation i skoven. Altså husk lige de der to indlæg, hende der Sines brevkasse og min gamle ven Johans fortælling. Der har du simpelthen tre parallelle eksempler hentet fra virkeligheden. Altså det synes jeg da nok understøtter det psykologisk plausible i den situation, hvor han står der nok så bekymret og spørger manden nok. Altså, det er ikke helt grebet ud af luften, at hvis man ligesom har de komplekser, det er den usikkerhed, jamen, så vil der opstå den slags situationer, som sagt, altså, med det tidligere gennemgåede materiale, altså, der er simpelthen tre parallelle tilfælde fra virkeligheden, så
Den psykologiske sandsynlighed her, den lader sig dårligt bortforklare. Og for mig at se, altså giver den jo også næsten sig selv netop, når vi nu kender Pauls forhistorie og kender hans problematik og sygdomsbillede, så kan det jo ikke overraske. Altså, så må man sige, jamen så måtte der ske et eller andet i den retning. Omkring det andet der med Idas erindringsbilleder, og man kan så sige, at Paul med de to, han er kildet ind imellem der, altså ligesom igen interesserer sig mere for biver end for arne. Altså, en billedlig ting, ikke? Altså, der kan man vel også sige netop, altså det er jo ikke, vi ser at sige noget andet, det er bare en omformulering af det, jeg sagde før med, at hvad bliver man taget for? Og der kan man sige, altså måske har Paul en interesse i, at der skal være så mange som muligt, der har været større end hans. Fordi at det jo altså på en eller anden måde kan oversættes til, at bliver han elsket ubetinget, simpelthen bare fordi han er, eller skal han præstere et eller andet for at få kærligheden? Og det er jo også en del af hans dilemma, og af hans usikkerhed og hans angst og alle de der ting. Så den er jo også inde over et eller andet sted, at når der er at ja, der opstår også og der opstår jo igen spændinger der. Den er jo altså ret indlysende og lige til sidebenet. Men det er værd, at den sådan lige bliver nævnt. Altså bare lige for, at vi får den helt på plads. At der er ligesom det der, præstere eller blive elsket ubetinget. Og hvor det giver altså nogle meget modsatrettede interesser. Fordi for at præstere, så skal den jo egentlig helst være den største, hun har set, eller i hvert fald ligge helt meget højt oppe i rækkefølgen. Mens modsat, for at symbolsk talt, og husk, jeg siger symbolsk talt, altså vi taler jo ikke i bogstaveligt konkret forstand, men symbolsk talt, at kunne udtrykke, at være elsket ubetinget, så skal der altså helst være så mange som muligt, der er større. Så den er meget modsatrettet. Så der opstår ambivalens, og dermed spænding. Og endelig, så kan vi nok heller ikke helt udelukke, altså den, vi har snakket om i forbindelse med Leila, med, hvor vi talte om det der med, at på en eller anden måde få skubbet Leila lidt til side, så hun kan stå ren og uberørt, og så er det bare en målkonkurrence mellem ham og en anden fyr. På en eller anden måde, altså, så har han vel også et behov for, og måske et endnu større behov for, ligesom at se Ida som ren. Altså, og man kan sige, måske er i virkeligheden hans allerstørste problem, at nu er det altså ikke en børnehavekæreste, han render rundt og gynger sammen med at køre på trehjulet cykel, men nu er det altså lige pludselig en voksen kvinde med nogle behov, som sådan en nu har. Og det er nok meget svært for Paul at skulle forholde sig til. Og jo også igen, fordi hans seksualitetsforståelse er så begrænset, som den er. Så at han i virkeligheden jo egentlig ikke forstår ret meget mere af det hele, end han gjorde som barn. Men vi har så også set, at der er noget almen menneskeligt i piringselementet med det farlige. Og vi har konstateret, at Paul lider af en angst, der har forplantet sig i skridtregionen. Så selvfølgelig ligger der et piringselement i at tænke på, at jamen, jeg er ikke pumpet hårdt nok op til at kunne slå ham den anden. Vi ved ikke, hvad han hedder, men siger Alfred. Den er ikke op, hvor den kan slå Alfred. Den er ikke op, hvor den kan slå Alfred. Så det bliver et piringselement. Og jo den eneste form for piring, Paul rigtig forstår og kender.
Så alt i alt er der ikke de store overraskelser. Det følger profilen, og det er jo altså faktisk det, der sådan set er garanten for, at det er psykologisk plausibelt.